side. Ja, vi er anden i musikklassen, og vi har skrevet sådan et juleshow, fordi at vi kan, der er snart jul, og det tager tid, og så vi starter nu. Hvor er det dejligt at se så mange glade, intelligente børn samlet på ét sted for at fejre jul. Skal vi ikke synge en julesang for at komme i den rette julestemning? Vi regner nok med, at julen det var Guds værk. Gud finder på traditioner og er så heldig. Men det var mig, Satan. Det var mig, der startede julen. Og nu skal jeg vise jer, hvordan julen den rigtig blev startet. Startede sådan her. Så er han fandme sent på den igen. Altså ham Josef i går, han er sgu en svans. Jeg tror, jeg kan komme valsen på alle tidspunkter af døgnet, selvom vi havde en aftale. Hey, smukke pige, kom med ind i satans grønne. Tag den af. For helvede, Josef, hvor har du været henne? Jeg har ventet en evighed. Skal du lige have en lille en? Er det en pæk? Skal jeg bare... det er fantastisk. Det er i sandhed fantastisk. Et nyt mirakel er født. Halleluja! Helligånden har vandet befrugtet din jomfruelige krop. Halleluja! Det der sådan Jesus-barn, eller hvad?
Det er da det rimelig svedige udstyr, han har her. Stop. Prøv lige at lave det, som det rigtigt var. Jeg har valgt at skænke vores nye konge guld. Og jeg har valgt at skænke vores nye konge myrvaskær. Jeg har valgt at Hold skænke... nu kæft! Det var fandme ikke sådan, det foregik. Det var sådan her. Jeg har dame lige valgt at skænke den lille lidt røgelse. Du ved, en lille fed, ikke? Den skal være noget billigt, tak. Hold nu op! Det kan simpelthen ikke passe! Vi takker jer alle for jeres gaver. Må I have en god rejse hjem. Gud velsigne jer. Satan, jeg har fået nok af dit kat. Du skal holde op nu. Jeg gider ikke at rydde op efter længere og dække dine løgne med fejl. Helligånden. Så du selv, at nogen, der kommer til at tro på den? Nu holder du op. Det var mig. Stop. Jeg vil ikke høre på det. Smut tilbage til helvede. Jeg gider ikke at have dig. Det er mig, der skal gøre det. Jeg vil kalde det jul.